Jeg skal tale om propaganda i dag. Hvordan det virker. Og jeg bruger en case fra det virkelige liv. Det kommer her. I over 20 år nu har mennesker, som i en periode havde et tilhørsforhold til en lille kristen menighed, været udsat for en uhørt, horribel og ufortjent, virkelig ufortjent mediehets. Og i tillæg til det været udsat for voldelige overfald og verbale overgreb og trusler. Ingen kan forestille sig, i hvilken grad og til hvilken dimension det her er foregået. Og det har været svært at fortælle historien, da mennesker netop ikke kan forestille sig, eller ønsker at tro, at en sådan uretfærdighed kan finde sted. Og at medierne samarbejder med mennesker, som tilrettelægger en sådan kampagne. Det kaldes propaganda. Og det er det, vi skal tale om i dag. Man beslutter sig simpelthen for at komme en person eller en anden instans til livs, og så planlægger man gerne i lang tid, hvordan en sådan plan kan udføres til punkt og prikke. Og sådan gik det også til med jagten på den her lille menighed. Det blev nøje planlagt og udført til punkt og prikke. Endnu med den psykopatiske og overmodige strategi, at lade offeret vide, hvad der kom til at ske, inden det skete, bid for bid. Jeg ved godt, at flere af jer nu trykker på knappen og tænker, det er for meget det her. Jeg gider ikke høre mere. Men til dem af jer, der er sandhedssøgende og interesseret i at forstå, hvordan det har kunne lade sig gøre, at chikanere og overtræde både moralske, etiske, journalistiske og lovmæssige, skrevne og uskrevne love, vil I nok finde denne her beretning interessant. Og den er ikke så lang, bare rolig. Det lykkedes for de her propagandister at gøre denne her lille menighed og Ruth til noget, man gerne måtte hade, nedgøre og chikanere. Altid uden noget bevis eller nogen dokumentation. Det blev professionelt lagt til rette, og pressen samarbejdede glædeligt og blev mere og mere modige, eftersom det lykkedes at diske op med den ene løgnagtige beretning efter den anden, og aviserne og tv-stationerne, de holdt sig ikke tilbage med de mest bizarre overskrifter og udsendelser. Jeg har i min bog, som jeg kalder Ruth, det er ikke slut, og som findes på min hjemmeside som e-book. Jeg kaldte faktisk denne her propaganda for forhekselse, da det er sammenligneligt med det. Fordi man bliver simpelthen overtaget af en eufori og går i selvsving og kan ikke stoppe sig selv. Man bliver usaglig. Man er forhekset. Det er en uhyggelig mekanisme at være vidne til. At man for eksempel kan sidde over for en sådan propagandist og fortælle sandheden om en sag, fordi man er den, der kender den, for derefter at opleve, at alt, hvad man har sagt, går hen over hovedet på vedkommende, som skriver sin egen historie ud fra det, propagandaen handler om. Hvordan opbygges sådan en propaganda? Jo, der skal være en bagmand, som kan opildne dem, som kan se en fordel i at være med i en fælles sag. Det var der også i denne her case. Bagmanden, den dygtige motivator, den projektorienterede psykopat, om du vil, eller demagogen, hvis karakter er ødelagt og som er samvittighedsløs og hævngærig per definition. Det ses som oftest i totalitære regimer og bevægelser, men det kan altså også opleves i angreb på en enkelt person eller en anden instans. Og han kan ligesom overtale dem, som punkt 1 har jeg skrevet, har brug for en syndebuk. Punkt 2, dem som kan profilere eller berige sig på sagen. 3, de store masser,
som ikke aner noget om kampen, eller hvad det hele går ud på, men som bare bliver revet med, fordi de er vant til passivt at lade sig lede af medierne og tidens ånd ud fra parolen, som en meget kendt person, Joseph Goebbels, Hitlers propagandaminister, udtrykte det. Når du gentager en løgn, der er stor nok, vil folk på sigt komme til at tro på det. Det var en lille case omkring propaganda, som du fik fra mig i dag. Så tak fordi du lyttede med.